Nå, allerførst så skal jeg høre, hvad er en bedsteforældres rolle i en familie? En bedsteforældres rolle er en, der står bag ved forældrene og eventuelt barnebarn, altså nu i det her tilfælde barnebarn, skal ikke blande sig, men alligevel, hvis at man synes, at de går for langt ud i nogle situationer, måske netop i dagens Danmark 2013, hvor forældre har utroligt travlt, der føler jeg i hvert fald, at jeg har et meget dejligt forhold til mine børnebørn. Børn i dag er meget fokuseret på nutiden. De glemmer at leve i nutiden. Hvor vi andre har haft et langt liv bag ved os, og ligesom kan sige, det var et godt liv, vi havde. Og det tror jeg nok, at man som bedsteforældre, det ved jeg også, mens min mand levede, at det vil vi meget, meget gerne give videre til vores børnebørn. Ja. Og det tror jeg også, vi har gjort. Kommer man nogle gange til at tage, du var selv lidt inde på det, tage forældrenes rolle som opdrager? På en måde ja. Fordi at i min situation synes jeg, at måske at forældrene de har lidt for travlt. Det kan også være, at vi har haft for travlt. Men vi havde også overskud, synes jeg selv, til at være aktiv i deres sportsgren. Altså nu i tilfældet Marias far og faster der, ikke? Hvor vi var meget aktive inden for de sportsgrene, de nu havde. Ikke? Det gjorde så også, at vi havde et samvær. Ikke? I dag synes jeg, at det er bare min holdning, at jeg føler meget, at de bruger deres apparater ja. for meget. Jeg er glad for, når Maria hun kommer over i Lindegården til mig, og hun ved, at det der apparat der, det kan hun godt slukke, eller bare lægge væk, og hvis det ringer, så lader hun som ingenting. Og vi kan bare sidde og samtale i 2 timer. Hvordan synes du, Maria, det er at komme hjem til farmor, og så er det slut med telefonen og vennerne, og så lige for et øjeblik i hvert fald? Altså i starten, der var det meget sådan, altså vi skulle lige vende os til det, ikke også? Altså med apparaterne, men jeg vil sige, du har fået mere, hun har fået mere, du har accepteret lidt mere efter vores tur, hvor hun brækkede foden og sådan noget, at hun hele tiden skal have mobilen på sig og sådan noget, altså det vil jeg sige, det har du fundet meget ud af. Jamen det har jeg jo. Ja. Så, men altså det er jo, altså jeg kan ikke rigtig snakke med mine forældre om altså, så mange ting, så kan jeg så tage ud til hende og snakke. Til farmor hedder det. Farmor og snakke om nogle meget andre ting. Det er meget rart. Der er også mange bedsteforældre, som har et meget aktivt og travlt liv i dag. Jo, men... Du har et aktivt liv. Ja, det har jeg, Maria. Men omvendt så vil jeg jo også sige, det har vi da. Men det er jo også en del af vores livsstandard. Vi kan jo ikke bare sætte os, så nu er jeg 76 år, jeg kan jo ikke bare sætte mig og folde hænderne derhjemme og sige, at nu er livet slut for mig. Men i alle de år, min mand var hjemme i 12 år, inden han gik hen og ikke ville være mere. Vi rejste der også og var med, men vi har også været meget med børnene og børnebørnene. Lige fra de har været helt små. Hvordan synes I, at man behandler de ældre mennesker i Danmark? Bliver de behandlet godt? Du siger I? Ja, begge to. Nu har du prøvet at kigge på plejehjem, Maria. Jeg synes, at det er godt, de har en mulighed for eksempel for Elisabeth Center, det der ældrecenter, hvor de bor ikke på plejehjem. Der er nogen, der bor ude på Elisabeth Center, men som nu min farmor bor i en bolig selv, så kan du komme ud og være med og være sammen med andre mennesker, som ikke bare sidder og kugelure derhjemme. Lise kalder vi. Bor på. De ser alle sammen glade ud. Altså, nu har jeg ikke rigtig været andre steder på plejehjem, men jeg vil tro, altså et plejehjem, det lyder bare så, det skal man ikke hen og sådan noget, ikke også? Men de er bare utrolig glade, og der er mange, der har masser af humor, vil jeg sige. Aktiviteter. Ja, og aktiviteter, og de ser bare godt ud. Ja. Tror du, der er for få familier, eller er det fordi, vi har
i en anderledes kultur, at vi ikke bor sammen med vores bedsteforældre? Kunne du tænke dig at bo sammen med din farmor? Kunne du tænke dig, at hun boede hjemme hos dig? Altså, Eller tror du ville få mere ud af hende? Og glæde af hende, ved at man kan komme på besøg, og man har et andet sted, man kan komme hen? Jeg tror ikke rigtigt, det vil ændre noget. Altså, jeg tror, at det hele vil være sådan, fordi at jeg ser det næsten... ser det jo hver uge. Altså. Ja. Så for dig ville det være naturligt? Ja, altså, det tror jeg. Nu har jeg så ikke prøvet det sådan, men det tror jeg, det vil. Ja. Jeg tror ikke, jeg vil have noget imod det. Nej. Hvad kan du lære af din farmor? Hvad kan jeg lære af dig? Hvad har du lært af hende? Jeg har lært af dig. Næste kærlighed. Ja. Kærlighed og omsorg. Ja. Være mod andre, som du gerne vil have, de skal være mod dig. Ja, det er du også været til at lære mig. Tale pænt til hinanden. Ja. Lad være med at bruge apparaterne. Og give hinanden knus. Ja. Det er meget Og altid sige, ikke farvel, men på. gense. Ja. Hvad har du som farmor? Hvad har du lært af Maria og den årgang der? Kan du lære noget af dem? Ja, jeg kan godt lære, at de har en vis frimodighed, Ja. som vi andre måske var lidt mere bundet af det, der hed opdragelse, pligter, fælles økonomi, hvis man var i en vis alder, at man ikke bare lige gik ind og sagde, jeg skal bede om, eller jeg skal have.